Det her, det er en camper, jeg har glædet mig helt vildt til at vise jer. Det er den nye Benimar Yteo 861. Og hvad er det nu for en bil? Jamen, den kan noget med bredden, den kan noget med længden, og den kan også noget med udstyret. Glæder jeg til at se videoen. Lad os starte med bredden. Den har en bredde på kun 2,14 m. Det gør den til en af markedets smalleste camper. Og det betyder, at man mere eller mindre kan komme ind i en parkeringsbås og holde. Og oveni, normalvis på Benimar, så har de sådan ligesom en lille hætte. Den her, den er meget, meget strømlignet. Og det kommer virkelig til at gøre noget på brændstoføkonomien, er jeg helt sikker på. En anden fordel ved bredden, det er jo, når man kommer i franske, italienske, spanske smalgader, og man skal krydse sig omkring, jamen ved at den er nede i den bredde, jamen så er vi jo nede næsten i en personbilsbredde, en stor personbil, så man kan komme ind mere eller mindre alle steder. Så er der det med længden, fordi det har jo også noget at sige, især hvis man skal parkere i en parkeringsbås. Fordi hjulafstanden, det er jo ligesom en almindelig Ford Transit. Den stikker lidt længere ud bagved, men det er ikke meget. Vi er nede på lige på den anden side af 6,5 meter. Så har man for eksempel en af de der store vans, jamen så er den kun de her 10-15 cm længere. Altså lige på den anden side af 6,5 meter. Jeg mener, det er 6,67 meter eller sådan noget. Så det er en ekstrem kort camper også. Og glæder jeg til, at I kommer til at se den indvendig, for det føles det virkelig ikke sådan derinde. Nu har vi både en smal og en kort camper. Den har jo nogle klare fordele. Det er jo noget med vægt. Altså, når den bliver smal, den bliver kort, jamen så giver det mere frivægt. Jeg har ikke den nøjagtige vægt på den endnu. Den er så ny, jeg har først lige set den, så jeg kommer garanteret mange flere videoer med den her camper. Men det, jeg kan sige allerede på forhånd, det er, at den her garage derinde, den kan man virkelig bruge til noget. I stedet for at have en gummibåd til at stå derinde bare med luft i, jamen nu kan man have sin golfkøller, man kan have sine elcykler. Det får man mulighed for at få herind i, og det er virkelig genialt. Og prøv lige at se, hvor en garage. Den er nøjagtigt lige så stor som deres helt store camper, så du har en garage, du virkelig kan bruge. Der er 12 volt stik, der er 230 volt stik, så skal elcyklerne stå og lade derinde, så er der rig mulighed for det. Og så synes jeg jo ikke, man behøver at hænge cyklerne bagpå, så kan man lige så godt bruge den her garage. Bilen, det er altså heller ikke helt dårlig. 170 heste, automatgearkasse, og den her, jeg ved, når man normalvis kører i de andre Tesoro, der hvor de var på Ford, jamen der kører de jo bare ekstremt godt. Og når den har det her kraftoverskud på en bil, der er så kort og så let, jamen så kommer man virkelig fra land. Og der er varme i forruden, og den har lane assist, den har en masse kørepakker, som jeg ikke engang har fået at vide, hvad den har endnu, men der er masser af kørekomfort i den. Som jeg sagde, så kan I se, at den er blevet meget, meget strømlignet her på den her måde. Og den er også fået markeringslygter herop. Det har de heller ikke tidligere haft ved Benimar. Og det gør altså bare det, at når man kommer kørende afsted, så bliver man lettere set forfra. Døren, det er altså heller ikke helt dårligt. Der er vindue, der ligger helt plant ind til bilen. Den har centrallås i indgangsdøren. Det vil sige, at når man låser bilen op, så låser den også indgangsdøren op. Det har jeg været afsted med. Det er virkelig lækkert. Fordi når man tager fra vognen, jamen så ved man, når man låser, så er det hele bare låst. Dog ikke garagen, men man skal aldrig nå at gå og tænke, husker du nu at låse eller åbne? Det er virkelig en lækker ting. Det her, det håber jeg er noget, der bliver lavet om. Der mangler en affaldsspand i døren. Jeg havde lige håbet på, at den kom med den lidt kantede affaldsdør, eller affaldsspand, og det havde været en stor forskel. Men ellers, med det kendte trin fra Benimar, at man ikke skal have et eltrin på, det kan jeg godt lide. Fordi igen, når man kører den som vinterbil, og det er jo en decideret vinterbil det her, jamen så er det lækkert, at man ikke har et eltrin, der over tid går hen og går i stykker, eller kommer sand eller grus i. Det her, det virker hver dag. Udenfor, så kommer den også standard med de her sejlsvinduer, der ligger helt ind til bilen. Der er også myggenetdør som standard. Det er også en god ting, når man ligger og kører sydpå. Og så en lille detalje, det er, at herinde er der kompressorkøleskab. Det er rigtig fedt. Det er noget af det, jeg har ønsket mig rigtig længe. Kompressorkøleskab, det kører på 12 volt, ligesom det, man har derhjemme, og så køler det bare ekstremt godt. Den kommer med en dobbelt oplukkelig dør, og nu vi skal jo ind og se det inde i bilen, men fordelen her, det er, at den er lige inden for døren. Så man kan lige åbne her og tage sin drikkevarer og sin mad, så sidder man herude sådan en dag som i dag med sit bord, ja, man skal ikke ind i camperen ud igen for at tage sine ting. Det passer altså virkelig godt i sådan en delintegreret autocamper som den. Det er noget, man normalvis kun ser i vansene, men de har flyttet over i den her camper, og det passer virkelig godt. Bare vent til at se, fordi det giver noget plads ind i bilen. Når man kommer ind i camperen, så kan du se køleskabet fra den anden side, og det er for domotik, og som sagt, det er kompressorkøleskab. Og det var det her, hvor I kunne se, at jeg kunne åbne den udefra, og man kan selvfølgelig også åbne den indefra. Og man tænker, det er da lidt træls, når jeg står her i køkkenet og skal herned og tage det. Det synes jeg ikke. Altså, der er rigtig meget plads, og hvis man sidder i sidegruppen lige herovre,
Det er jo tit der, hvor man sidder og spiser og skal have noget mad. Jamen, så kan man sidde ned på sædet her og lige tage sin mad herinde. Altså, det er virkelig genialt. Det er selvfølgelig lidt mindre, men det her det er hovedsageligt en to-personers autocamper. Man kan være 3,5 person i den med sovepladser, men på den måde, den passer til, så synes jeg, det er helt genialt. Så tror jeg, jeg tager den lidt håndholdt herfra, fordi nu kommer I til at se mere eller mindre det hele. Herhen har vi jo som sagt panoramavinduet ind over bilen. Den kommer et myggenet på her, som man kan køre op og ned. Og det kommer til at gøre en forskel, for det er klart, at hvis sidder man herinde, så man gerne kan lukke af. Noget, der også kommer til at ske, det er, når vi kommer hen i bildelen herinde, så kommer den med domotik. Rullegardiner har de sagt, og jeg håber, det passer. Det betyder, at mørklægten kommer til at køre nedfra og op, lidt ligesom i en van. Vi har vores turné, der gør det, og det fungerer virkelig godt, fordi så kan du køre rullegardinen op, eller mørklægten op her, og så kan du sidde og kigge ud, uden at folk de kan kigge ind. Så det er også noget, jeg synes, der er en super lækker fordel. Men det her, der er blevet åbent op på den her måde, op over, ind over panoramavinduet, altså det gør bare, at den her bil den føles, som der er rigtig meget plads. Her lige indenfor, der får man et sæde. Og der kan man jo sidde, og man kan lige ved bordet ud her, så man kan sidde 5 personer med et stort bord og sidde og spise. Og det er også der, man kan sidde og tage sine sko på. Men prøv lige at se, hvad de har lavet herinde bagved. Når man åbner op her, så har vi et bøjleskab heroppe, og der kan man have sit overtøj til at hænge. Det er altså heller ikke helt dumt. Altså, det er virkelig nogle fede detaljer, de har lavet. Varmen? Ja, hvad kunne man ønske sig mere? Det er, fordi det er jo sådan en bil, man virkelig kan komme ud og rejse med, den kommer med Webastos helt store 5,5 kW dieselfyr. Så har man lyst til at tage på skiferie i den, med den her isolering, den har, for den har den samme isolering som alle andre Benimar, jamen, så vil det være bare helt optimalt. Så vil sige, dieselfyr, kompressorkøleskab, kompakt bil, jamen, det er virkelig fedt. Her har vi lige kåbelusene, dem tager vi lige her. 2 styks, igen. Fedt. Prøv lige at se, hvor stor den er her. Her kan du virkelig have en pande og sådan lidt mindre en. Det er også sådan, som jeg synes, det skal være. Der er en lille bordplade med her, man kan klikke i. Der kunne jeg godt tænke mig, at man havde en større en. Det er i hvert fald noget, jeg vil finde ud af, så man kunne få et stort køkkenbord her, hvis man har brug for det. Skabsplads. Vi kan prøve at se her. Udtrækskuffe her. Så har vi et skab her. I kan godt se, den her plade her, den kunne have været fed, hvis den havde været ja, kæmpestor. Så man virkelig kunne lave noget med på den. Den er simpelthen for lille. Men det har jeg sagt flere gange. Jeg håber, de finder ud af det en gang. Men godt med skab her. Og så har vi en udtræksskuffe. Eller det har vi faktisk ikke. Det er nyt for mig også. Der er et lille skab herinde. Det havde været rart med nogle udtræksskuffer her. Det gad jeg godt have haft. Men vasken også. Altså virkelig, virkelig. Det er den samme, som der har været i andre Benimar. Men rigtig godt med plads i den. Men køkkenet, synes jeg igen, af at camperen er så lille, så er det også rigtig, rigtig fint. En ting, de har lavet her også, det er ind til badeværelset. Der er ikke nogen dør. Normalt i en Benimar, så er det en fast dør, men der er det en skydedør ind til badeværelset. Bilen den er smal, og det føles den ikke, når man er herinde, men det gør jo det, at det giver noget mere plads. Så de har taget det bedste fra vanverdenen og bygget ind i den her camper. Også genialt. Og så kommer vi hen til sengeafdelingen, og prøv lige at se her. Altså her får vi en fuld sengeafdeling med 2. Jeg kan pleje at kalde det kæmpe dobbeltseng. Der er nogen, der kalder det enkeltseng. Men den er virkelig lang. Jeg har set en person, der var oppe og ligge her. Han var på den anden side af 1,90 m. Han lå uden problemer herovre i den her side. Den anden, den er lidt kortere. Så er man 1,90 begge to, så har vi et problem. Men den er de kortet ned. Der vil jeg skyde på, at man ligger. Hvis man er omkring 1,80, så passer den fint herovre i den her side. Hvis man vil have lavet det om til en dobbeltseng, så fylder der en pude med, så det passer som et puslespil. Og prøv lige at se her. Whoopty, så har vi altså en kæmpe dobbeltseng. Men jeg tror, langt de fleste, de vil have det sådan her. Det er i hvert fald sådan, jeg vil have det. Og så er det jo det her, der er genialt ved Benimar. Så har de jo den her stige, eller trappe, man vipper ud. Og så kan man gå lige så let op i sengen. Og det giver jo en masse gulvplads. Så når man skal stå og klæde om hernede, jamen, så er det bare gulvplads. Der er der mange, der laver en stige. Og det her, det er altså, synes jeg, den helt optimale måde på det. Og tænker man, vi skal ind i garagen, jamen, så er det også Benimars måde på det. Der kan du simpelthen åbne op her, og så er vi inde i garagen. Så den løsning er virkelig optimal. Klædeskab her. Rigtig fint. Jeg kunne godt have tænkt mig, at det var med det her udtræk, de har lavet på nogle andre måder. Man skal lige bukke sig lidt ned for at få det ud. Og modsat her, der kunne jeg godt tænke mig, at de har lavet nogle hylder. Det har de heller ikke gjort. Men igen, klædeskab, hvor man kunne have nogle ting. Og der er også bøjle, så man kan hænge noget herinde. Men virkelig, virkelig lækkert. Og så er det jo med de her sejsvinduer, som de har overalt. Altså hvor du har mørklægning nedfra og myggenet ovenfra. Badeværelset. Prøv lige at se her. Skydedøren til side, og så har vi toilettet herinde. Toilettet, det kan man dreje, sådan at det vender herud, så man sidder helt normalt. Hvis man tænker, nej, nu vil vi gerne bruge det til at bade,
herude, så drejer vi lige toilettet tilbage igen. Og så er, at vi kan gøre det, at vi kan simpelthen tage den her væg, dreje rundt, sådan, klik, så har vi lavet det om til en hel brugskabine, og der er altså virkelig godt med plads derinde. Det er jo det, der er problemet med de her svingvæg. Nogle gange laver de det i vans, og så er der for lidt plads. Den her, den er, så der kan stå en fuldvoksen mand herinde og bade. Og bagsiden af skydedøren, den er vandbaseret, altså vandtæt, så alt vand, det render lige så fint ud nede i bunden. Og der er en taglue også oppe på. Og I kan se to dræn, det er vigtigt, så hvis camperen står skævt, at vandet det kan komme ud. Der er også lavet lidt skabplads. Heroppe har vi et skab, hvor vi lige kan have lidt ting. Men igen, optimal pladsudnyttelse. Sædegruppen, der er det ikke noget problem at sidde fem. To over i stolene, en for enden her, og så har vi mulighed for at sidde to her. Og har man to mindre børn med, eller så er der også mulighed for at spænde den fast med Isofix. Det er også nyt. Det er ikke noget, der har været tidligere. Betrækket, det er det her, jeg kalder vegansk læder. Altså det vil sige, at den kommer ikke fra en ko, men det er meget, meget praktisk, så man kan bare tørre det af. Så en del år, jamen så ser det ud ligesom den her. Og ved at det er lyst, så skaber det altså bare noget mere plast ind i bilen, og stadigvæk er praktisk. Og bordet, hvis man tænker, at det vil vi ikke have på den måde, jamen så klapper man det bare ind under igen. Det var det, jeg viste før. Og så er der lige fordelen. Den havde jeg jo lige snakket lidt om med Apple CarPlay og varme i forrude og de her rullegardiner. Altså det er læderret. Altså det er bare en super bil det her. Jeg synes, at man får det bedste for begge verdener. Når man kommer i en van, så er der mange, der kommer ind og siger, at den føles for lille. Altså de her kassebiler. Vi kan egentlig godt lide størrelsen, men vi synes, vi kan ikke lide at være inde i den. Den her, når man kommer ind i den, jamen, så har man virkelig lyst til at være derinde i, også om man er fire personer, fordi den føles stor derinde. Så det er plus helt klart til den her side. Så er der dem, der siger, at jeg skal ikke have en stor delintegreret autocamper, fordi de er for store at køre rundt med. Men det er den her ikke, ved at den er kun de her 2,14 meter og 6,67 meter lang. Altså den er virkelig kort, når man tænker på indretningen. Jamen så er det jo også en kæmpe fordel til den her side. Og med den her garage, jamen det synes jeg også er en optimal ting. Så jeg synes, man får mange ting af det bedste ting for verden i den her camper. Og med kompresset køleskab og dieselvarme, jamen det er også nogle af de ting, jeg vil have sat på. Og der er jo flere ting, jeg ikke engang har nævnt. Altså solceller, det er også standard på den. Så der skal ud og købe sin markise og nogle batterier, og den er forberedt til to batterier. Jamen så er vi helt hjemme, og så får man virkelig et fantastisk køretøj. Tusind tak, fordi I kiggede med, og synes I, det har været en god video, så må I meget gerne give det et like. Og kunne I tænke jer at se flere videoer af den her slags, så husk lige at gå ned og abonnere på vores kanal.